navn er Ronny Bremer. Jeg har haft hele verden som min arbejdsplads. Jeg benytter Yeme Autolistes produkter, og i 2014 blev vi nordisk mester. Jeg har igennem min 25 års erfaring inden for international motorsport set og arbejdet på forskellige europæiske autolifter, og der er ingen tvivl om, at det bedste produkt på markedet er Yeme Autolifter.